Vi står her midt i nogle lager- og montagehaller, som om et lille halvt års tid er klar til indflytning. Det er en del af den store udvidelse herude på Lindø, men har I lejet det herude på forhånd? Vi kan ikke sige, at vi har lejet ud på forhånd, men vi er i forhandlinger med en række mulige virksomheder, og vi har stor efterspørgsel. Men I bygger vel ikke uden, I er sikre på at leje det ud? Nej, det gør vi ikke. Vi kan se på efterspørgselen. Vi ligger på over 90% i udlejning. Så vi skal bygge nyt, hvis vi skal blive ved med at imødekomme vores efterspørgsel. Men det er jo kun en lille del af den store aktivitet, der er herude. Prøv at fortælle lidt mere om, hvad der egentlig sker herude på det gamle værft. Jamen det er egentlig lidt mere symbol, kan man sige, fordi med 180.000 kvadratmeter under tag, så er de her 2500 kvadratmeter jo ikke voldsomt. Men det er bare et symbol på den vækst, der er herude, og det behov, der er for nye faciliteter. Vi er i gang i at udvide havnen nord og ud med 400.000 kvadratmeter, en samlet anlægssum på et sted omkring 350 millioner. Sydud inddrager vi 500-600.000 kvadratmeter jord til opladsplads i første omgang, men helt klart også til nybyggeri. Så jo, der er rigtig meget gang i den. Og nu har I lige offentliggjort en ny analyse af, hvor mange arbejdspladser at det her område egentlig skaber. Hvis vi regner det hele med at tage hele landet med, så er vi oppe på over 6.000 arbejdspladser. Det var jo lige så mange, som man sagde, værftet genererede i sin tid. Altså, kan vi slå en streg over det med at det var dårligt, at værftet lukkede, og nu er der kommet en god erstatning? Ja, jeg synes, vi skal prøve at gøre flasken halvfuld. Fordi det var fint, og det var jo en fantastisk ære, der var der, men det var også, man stod jo lidt etbenet. Nu kan man sige, at med samlet 160 virksomheder på havneområdet, så har vi jo altid fået et fundament, der er meget stærkere. Så jeg synes, en gang for alle, vi skal sige, nu kigger vi fremad, og vi har en fantastisk stykke infrastruktur her. Og med de udvidelsesplaner, I har, så kunne man jo næsten spørge, hvornår stopper det her? Jamen, jeg synes ikke, det skal stoppe. Altså, jeg har sådan stillstand eller opbremsning, det er lige med afvikling. Så jeg ser kun en vej frem. Vi kan se i Europa også, de store havne bliver større. Og vi er en stor havn, vi er Danmarks tredje største i dag. Så jeg ser ikke en stop noget sted. Det er derfor, vi hele tiden kigger langt frem. Altså, skal vi sådan blive i terminologien for området rettidig omhu, så udvider vi med den lange kikkert for øjet. Og hvis der er 6.000-6.500 varige arbejdspladser i dag, hvor mange er der så om 10 år efter din bedste vurdering? Jamen, jeg vil da gerne se, at vi er 7-8.000 arbejdspladser. Vi kan også kigge på Esbjerg, som er lidt større end os, men er inden for samme segment og kundegrupper. Jamen, der er 9.000 arbejdspladser over. Og du kommer jo selv fra Esbjerg, hvor I har et motto, der hedder, rask må det gå. Er det sådan, at ambitionen for dig er lige frem at overhale Esbjerg med tiden? Ja, nu er de jo rykket i første division, og vi er i Superligaen i OB. Det kunne da også være rart, at vi rykkede forbi her.